Hej, mit navn er Morten Gregersen, og jeg er ansat som salgsingeniør ved Grundfos. I dag vil jeg fortælle om en rigtig god forretningsmulighed, Grundfos Energy Check. Et Grundfos Energy Check er en A-Z-screening af pumpemassen på en lokation, du selv vælger. Et Energy Check kan udføres på to måder. Enten ved, at du selv downloader vores Energy Check tool, eller ved, at du tager fat i din lokale salgsingeniør og tager ham med ud på lokationen. I vores Energy Check tool registrerer du den gamle pumpe, du indtaster drifttider, og du tager et billede af den gamle pumpe. De relevante informationer, som appen beder om, finder du på pumpen. Pumpetypen giver sig selv, hvor pumpens alder kan aflæses på pumpens PC-kode, hvor de første to tal er det år, pumpen er produceret, og de sidste to tal er det ugenummer, pumpen er produceret i. Når screeningen er færdig, uploades projektet til Grundfos, hvorefter en af mine kollegaer sidder og udfærdiger en fyldestgørende rapport, hvor både besparelsen på kilowattimer og CO2 kan aflæses. Vores Energy Check tool finder du både på App Store og på Google Play. Hvis du har spørgsmål, er du velkommen til at tage fat i intern salg eller din lokale salgsingeniør.